Ida, kan du se sur ud? Og far, se, du kan se sur ud. Ja. Kan du se sur ud? Kan du smile? Ida, Kan du smile til far? Ida, er du sur? Is? Ja. Du er lige i bad, så kan du ikke få is, mens du er i bad. Nej, ikke nu. Nej, ikke nu. Kan du tælle til 10? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 8, 10. 1. Er du sur? 1. Ida. Ida. 1. Og bogen. Nej, du kan ikke få bogen op i badet. Og bogen er bedre. Nej, det kan man ikke. Og bedre. Mm. Ja.